hedder Jørgen Nørgaard, og jeg er 72 år og formand for Borgerforeningen på Mols. Der er distriktsråd for Mols og Helgenæs, et af de 14 distriktsråd i Syddjurs Kommune. Og vi eksisterede faktisk længe før Syddjurs Kommune blev en realitet, i det vi også fungerede i den gamle Ebeltoft Kommune, hvor jeg i øvrigt selv har siddet i byrådet i 24 år, og så ved siden af haft et arbejde som dels som underviser og senest som skoleinspektør på Skelhøjskolen i Ebeltoft. Jeg har sådan set altid interesseret mig for mine omgivelser, som jo har været årsag til mit valg af arbejde, og også til, at jeg gik ind i politik. Det er en stor udfordring, og det er virkelig givetigt at arbejde med, fordi man kan jo se resultaterne, hvis der kommer nogen. Det gør der ikke altid i politik, skulle jeg hilse at sige. Det kan godt være, det er det modsatte, men i politik vil man jo gerne prøve at gøre det bedre og hindre det, der bliver dårligere. Og det er der jo mange, der har en mening om, og derfor er dialogen jo ret væsentlig i den her sammenhæng. Det er jo rart, når man mærker, at der i hvert fald er andre end en selv, der synes, at det er den rigtige vej, man går. For så giver det lyst og mod på at køre videre i det spor. Nu er jeg så heldig, at jeg er gift med en, der også er interesseret i omgivelserne. Hun har været i menighedsrådet Ja, det vil faktisk være på skift i 36 år, så når hun er inde, så er jeg ude, og hun har været længst inde i menighedsrådet. Så det, sådan er det. Og på den måde har vi fælles interesse i det lokale samfund. Det er også derfor, vi er meget glade for at bo på landet, fordi her er det sådan, at vi kommer hinanden ret godt ved, vil jeg sige. Vi har for eksempel en tradition i det lille område her, vi bor i, der omfatter 13 huse. Vi har ingen grundejerforening, men vi har faktisk en fast tradition med at mødes en gang om måneden. Så mødes vi på skift hos hinanden kl. 10.30, og vi medbringer hver sin øl. Og så ordner vi verdenssituationen, og kl. 12 præcis, så kan vi sådan set høre sirenen oppe fra brandstationen. Og så rejser vi os alle sammen og siger tak for i dag og går hjem igen. Det er en tradition, vi har haft i snart 25 år. De ting, som jeg tror er vigtige for en god sameksistens, det er jo, at man er åben og ærlig. Og ikke spiller med skjulte kort eller har en skjult dagsorden eller sådan nogle ting. Altså lige så snart det går op for folk, at man ikke er ærlig, så mister man også nogle handlingsmuligheder. Og derfor er det faktisk meget bedre at være ærlig og sige, hvad man mener, for det gør jo ikke noget, at man er uenig. I virkeligheden så udvikler man sig jo bedst, hvis man udveksler synspunkter med nogen, der er uenig med en. Rygklapper, dem kan man godt skrotte, fordi de er jo næsten altid enige med en, eller siger i hvert fald, at de er det. Og så er det måske lidt bagtagelse, der kan komme på anden vis. Det er jo derfor, at man har udtrykket, Gud fri mig fra mine venner. Mine fjender skal jeg nok selv klare.